Altså, det har du selvfølgelig ret i, men altså, det går nok, som vi siger i branchen. Ja, men altså, jeg kan godt sige det, fordi at, jeg er jo lidt bøsse, så, men, jeg vil egentlig gerne være Hans Bilgaard, jeg vil egentlig gerne være bøsse med dig. Jeg synes faktisk, du er ret lækker, og det synes jeg, du skal have meget respekt for, fordi at, jeg synes bare, du er så lækker, og jeg synes, du er mega sweaty, og det vil jeg egentlig gerne takke min mor og far for, fordi jeg synes, du er mega sweaty. Og hvad siger du egentlig til det? Sådan lige, sådan rent følelsesmæssigt. Altså, du er jo en klaptorsk. Du har ingen stil, mand. Du er grim. Men du er lækker. Ja, det er jo selvfølgelig andet nok, men altså, jeg er jo lidt en svensker. Ja, det er jeg. Jeg er en svensker. Og du skal ikke gøre mit navn Uffe Luffeskuffe, fordi jeg dyrker altså sex med en hamster. Ja, det gør du da. Ja, det gør du da. Ja. Nej, hold nu kæft, mand. Du har bare ingen tøjstil, mand. Helt sindssygt. Ja, men... Ja, for helvede da. Jeg er bøsse. Jeg vil gerne få ja, men hold nu kæft. Jeg har engang skudt en ædre for det. Ja, men jeg er stadig bøsse. Hold nu kæft. Ja, det tager hul. Er du gladiator? Hej. Ja. Ja, det er jo rigtigt nok, fordi jeg er jo sådan nogle spændstige hamster alle sammen. Det er jo rigtigt. Jeg er jo en svensker fra Tyskland. Og jeg kan godt lide kage og andre former for hamsternumser. Og skal vi ikke skrive en børnebog, der skal hedde Dø eller Skid i bukserne? Ja, det er jo selvfølgelig andet. Den skal nok handle lidt om raketter. Har du nogensinde skudt en lille nærdreng op fra et kirketårn i Kambodja? Det har jeg ikke prøvet. Og det var fandme hyggeligt. Hovedet røg fandme af. Det var der, hvor jeg gik ned, og så kyssede jeg ham. Jeg fandt hovedet en meter væk, og jeg synes bare, det var mega flot. Så jeg nakkede ham. Jeg kyssede ham, og så fandt vi sammen, og så senere, så limede jeg hans hoved fast på hans krop igen. Og så gik vi til en læge, hvor han så blev genopgivet. Så var helt alvorligt om der. Ja, men altså, jeg er jo homo. Jeg er jo bøsse. Men altså, skal det ikke tage at dyrke lidt sovseski? Fordi jeg kan altså godt lide store numser. Og andre former for... Ja, mit navn er John. Kom og skille mig i munden. Hvad kunne du helst tænke dig for i numsen? En lun eller en dybfrosset æbleskive? Ja, ved I hvad, jeg tror faktisk, vi siger tak for i aften. Ja, så går vi så sådan 2 bøsselæpper. Vi kan godt lide at få sådan noget. Det er og prinsessen. Jamen altså, vi er stadig bøsser. Altså, jeg er jo sådan en lille dreng. Se, det er sådan en lille dreng. Skal vi ikke knippe ham i numsen? Det er jo så søde og fræk. Nej, du Ja, men altså. Jeg kan håbe, jeg bøsser mere, så nu synes jeg altså, vi lige skal bede hende, der psykologen og filmer om at slukke. Ja, det synes jeg også, vi skal. Det tager hul. Øj, han er godt ikke set ham der. Han har ingen tøjstil. Fy for sat. Jeg elsker dig, John. Jeg elsker dig, Jørgen. Jamen, altså, det er jo rigtig nok. Det er jo rigtig nok, hvad han siger, fordi jeg elsker jo også Jørgen. Han er jo en meget attraktiv fyr. Men altså, nu inden vi begynder at snakke om Jørgen og fiskekufferter og sådan noget, så synes jeg altså, vi skal tage os op. Altså, inden